jeg har klædt mig rigtig godt på her, fordi lige om lidt, så kommer Mikkel Honoré fra De König Quickstep, og vi skal ud og trille en tur i det dejlige vintervejr, og så skal jeg høre lidt om, hvordan han forbereder sig til sæsonen, hvad for noget træning han laver her i starten af januar. Hvis du kort kan fortælle om, hvordan du griber din vintertræning an, sådan helt fra bunden af. Jo, men jeg starter med en 3-4 ugers pause efter sæsonen. Og så når vi starter med træningen igen, så handler det hele om grundtræningen, om at køre nogle gode timer stille og roligt. Og uden at gå for dybt og få bygget den her store, gode base op. Og så hen over midt december og julen, så starter vi stille og roligt med lidt mere intervaller og selvfølgelig en masse styrketræning. Og fokusere på alle de her ting, som man ikke har tid til i sæsonen. Så har vi kørt 2x4 minutter. Jeg synes i hvert fald, det var hårdt. Hvad skal vi køre nu? Nu skal vi køre noget 1 minut hårdt, 1 minut let, 4 gange. Så man rigtig får stimuleret VO2 max og kan vende sig til de her, hvad kan man sige, løbssimuleringer, som der er i cykelløb nogle gange. Ja, cool. Jamen lad os da bare få det overstået. Det er i orden. Jeg hænger på så godt som muligt. Held og lykke. Jo, tak. I januar nu, hvor vi begynder at gå lidt mere på det her, hvad hedder det, mere intensive træning med hårde intervaller, kortere intervaller. Og så ja, så går vi på træningslejr og selvfølgelig kører en masse gode timer, ikke? Sådan noget som, nu siger du selv, core træning, fleksibilitet, styrketræning. Er det også noget, I arbejder i, også for eksempel i forhold til positionen på cyklen? Ja, helt klart. Altså, jeg vil sige, at jeg selv arbejder meget med min fleksibilitet og core for at få en bedre position på cyklen. For at kunne sidde mere komfortabelt, for at kunne sidde mere aerodynamisk, men mest af alt for at sidde mere komfortabelt på lange, hårde cykelløb. Fordi det i sidste ende er komfort, der gør, om du kan gøre forskellen til sidst. Og så derfor vil jeg sige, at altså komfort det er rigtig vigtigt i forhold til alle de timer, vi sidder på. Hvis du skal give et par gode råd til dem, der ser med her, i forhold til, hvordan man bedst kan gribe vintertræningen an. Hvad vil du så give med? Jamen, jeg vil sige, først og alt, så er det vigtigt, at man har det sjovt, og man ikke går kold i det. Fordi det er stadig en periode, hvor det handler om at hvile kroppen og hovedet efter en lang og hård sæson. Og selvfølgelig handler det også om at få trænet en god base op, men det gør man også bedst ved, at man nyder det sammen med nogle andre, hvis man kan det. Selvfølgelig ikke så nemt altid i de her coronatider, men det handler om at, vil sige, have det sjovt og få trænet godt sammen med nogle andre, i forhold til, at man ikke, du ved, sidder de her timer og keder sig fuldstændig. Mærk kroppen an og føle, hvordan man har det, i forhold til, at det ikke altid handler om at køre de her 5 timer eller 4 timer i iskold regnvejr. Det er måske et signal om, at man også bare lige kan tage en dag fri og udskyde den gode lange træning til dagen efter. Så det ikke helt bliver delt op i programmer og fra trænerens side. Ja, kontinuitet og fokus på hvad kan man sige, og fleksibilitet, som man også er fleksibel til at acceptere og ændre ens program, så man får det bedste resultat ud af det. Præcis.
Hvad siger træneren til det, Mikkel? Jeg siger, det har været en god tur indtil videre. Vi har fået lidt af det hele. Lidt sne, lidt slud, lidt regnvejr. Nu er det tørvejr igen, og så skal vi køre de sidste intervaller. Og så rulle hjem af. Men det er nogle hårde intervaller? Ja, det er nogle hårde nogle, især i de her temperaturer, men der skal arbejdes hårdt mod næste sæson, og ja, det bliver sgu godt.